Der var jeg så gange. Hej. Jeg vil godt lige starte med at vise det her papstudie, jeg har lavet. Og så lige fortælle om, hvordan det er lavet, fordi det er faktisk meget enkelt. Man behøver ikke at lave det helt lige så grundigt, som jeg har lavet det her. Men i hvert fald, så kan man, så er princippet rigtig godt. Nu skal I bare se her. Sådan ser det ud. Cantene Animation Studio, har jeg kaldt det. Og det er faktisk bare, skal I prøve at se her. Det er faktisk bare en papkasse. En papkasse, som oprindeligt stod sådan der ud, da jeg fik papkassen. Ups. Det er så gjort, det var jeg ved på siden. Og så skar jeg bunden ud af den. Og jeg lige forstærket den lidt. Så er den der. Og så her på den ene side, der skar jeg ind i sådan et hak. Og det er simpelthen fordi, at man kan, så kan jeg simpelthen kigge forbi kanten her. Det vil jeg altså ikke kunne se, fordi det her nede, der jeg har scenepils her. Det her, det er fra en film, min dreng lavede. Det her, jeg har scenografien, og så har jeg de her ting, man nu kan flytte ovenpå. Det kan jo så enten være dukker, man laver, eller det kan man også bare flytte ovenpå nogle sjove ting og lave en stop motion film ud af det. Herop, det her er nøglen til det hele sidder. Der har jeg med sådan nogle papstykker, jeg har sat på. Gør plads til min telefon, så den lige passer ned i. Og det her hul her, det er sådan set ned til midt. Det rammer ned midt. Hernede, midt på scenen. Og det er jo selvfølgelig her, kameraet skal sidde, og den passer lige med min telefon. Min kamera, det sidder her, så det passer op i hjørnet, når jeg ligger min telefon i. Bum, så sidder den der, så ligger den altid samme sted. Og det gør den, fordi jeg har lavet de her opkanter her. Det er bare et papstykker, jeg har sat på, så den ligger fast. Det her lille hul, det er fordi, så er der plads til min ledning. Det er meget irriterende, når man laver noget, så går den lige pludselig ud. Værsgo, her er en stor guitarvideo, som er meget mærkelig. Men okay, håber I kan lide og får lyst til at lave jeres egen. Det var så min stop motion film. Jeg håber, I synes, det var sjov. Måske var der noget af det, I kunne bruge, når I skal til at lave jeres egen film. Det behøver jo ikke at være lige så avanceret som min, hvor det skal passe til musik på et specielt sted og sådan noget. Ja, men nu har I set, hvad jeg har gjort. Og så kan det jo være, at det kan inspirere jer lidt. Det, der er rigtig godt ved det her, det er, at vi kommer til at lave det hele med i telefonen eller iPad. Og jeg har hentet et program, som hedder Stop Motion Studio til Android, iPhone også. Ganske gratis, det fungerer rigtig godt. Det, der er afgørende, det er, at programmet indeholder det, som man i Stop Motion sprog kalder for Onion Skin. Men det kommer jeg også til at vise jer. Jeg æder med gark, ikke? Og så alle de her forskellige ruder. Dem har jeg tænkt mig at lægge op her. Så jeg har dem, så jeg lige kan tage dem og skifte det, når jeg er. Og så kan telefonen jo som sagt ligge her. Og det var godt, at jeg havde lavet denne her, så man kan få strømstikket ind, for den er faktisk lidt tød for strøm, ikke? Så nu skal jeg i gang med det, men først så skal vi have sat noget lys. Jeg har sådan en lampe her. Den er god, den kan jeg lige skrue op og ned for at stige højden. Så den bruger jeg bare. Det er jo, at jeg har en anden lampe. Det kunne jo være meget godt lige at vise jer, hvad det er for en app. Jeg har hentet ned ganske gratis. Det er den der Stop Motion Studio, hedder det. Det åbner jeg så. Så ser det sådan ud. Og så siger man, nyt projekt. Det er det der plus.
Sådan der. Så kan I se billedet først her. Sådan. Så tager vi lige et billede her. Bare et eller andet, det er ikke så vigtigt. Det er. Sådan, men du kan se her. Nu skruer jeg op for den her ude. Sådan. Det var det, jeg snakker om, der hedder onion skin. Det er rigtig godt at bruge det. Det er faktisk, det ser rigtig godt ud. Det kan jeg sagtens lave noget med. Når jeg så tager med et billede, bare lige et prøve her, tager lige et billede af det der. Jeps. Så kan jeg flytte det her ben lidt. Kan I se? Kig godt efter, så kan I se to støvler. Hans, det gamle, den tydelige, det er det gamle, og skyggen, det er den nye. Så tager jeg et billede til. Se, så flytter støvlen op. Så kan jeg flytte den igen, og man skal flytte den ganske lidt, bare. Jo flere billeder du har på en bevægelse, jo bedre er det. Så er det jo, at man samtidig kan begynde at flytte de andre også. Så nu prøver jeg lige at se, om jeg kan vise. Ja, prøv at se, den bevæger sig. Det er sådan, det foregår. Og så kan jeg jo tage min hoved og skifte ud undervejs, så han får forskellige ansigtsudtryk. Nu laver jeg min film. Jeg kan ikke stå her og gøre det, fordi jeg ikke er en blæksprutte. Og jeg har ikke noget stativ, der kan holde den her ind over, så jeg også kan se det. Det er lidt ærgerligt selvfølgelig, men nu kender I princippet. Så laver jeg min, og den hiver jeg så ind i et klippeprogram. Og så kan vi lege med den derfra, så kan I jo også blive inspireret af det. Nu har jeg målt inde i mit studie nede i bunden, og min den var sådan cirka 35 i højden, og så cirka 65 i bredden. Det jeg så gør, det er, at i stedet for at male direkte inde i studiet, så maler jeg på en anden plade, eller tegner på et stykke papir, eller bare lægger nogle ting op ved, som man synes kunne være sjovt. Fordi at hvis jeg lader være med det, så kan jeg bruge det her studie igen og igen og igen og igen og igen. Det er lidt sværere, hvis man allerede har malet på. Drop det. Lav altid jeres ting, så det kan læses ind i studiet. Det er en rigtig god ting. Så det vil jeg gøre. For så vil jeg lige måle op, så jeg har en bundplade, der er 35 gange 60. Det gør jeg lige. Så, nu har jeg målt op. Nu skal jeg bare lige skære pladen til, og der skal man selvfølgelig huske at skåne lidt bord, eller hvad man nu sidder ved, hvis man skal skære det med en kniv. Man kan til nød også klippe det, men altså, jeg skærer. Så have et skæreunderlag, eller gå ud i køkkenet og lån et spækbræt af dine forældre. Det fungerer nøjagtigt lige så godt. Eller en træplade, eller hvad du har, hvis ikke du har det her. Bare et eller andet, som du lægger imellem det, du skærer, som godt må blive ridset. Ja, så husk det, så man ikke ødelægger bordet. Det er meget vigtigt. Ellers så bliver man ikke så populær. Voilà. Den kommer til at passe perfekt ind. Blå himmel, skyer, græs og så to træer. Og den vil jeg bruge, og der er god plads i midten, kan I se, til at jeg kan lave mine animationer. Noget. Altså almindelig kopipapir kan man nok godt bruge til noget, men jeg vil altså anbefale, at man finder noget, hvis man har noget karton. Ikke sådan noget type pap som det her nødvendigvis. Det bliver nok aldrig rigtig godt. Karton er godt, fordi det kan du klippe rigtig fint ud i. Yes, det finder jeg lige. Nu havde jeg ikke lige noget frisk nyt karton, så jeg fandt bare omslag til sådan en gammel nissefarvebog. Og det har også sådan en god tykkelse. Så der bruger jeg jo bare den hvide side og laver en bog. Nu tegner jeg lige op, og man vil tænke lidt på figuren. Lidt som sådan en slags, ligesom hvis man lavede en sprællemand. Så det gør jeg lige. Og så starter jeg lige med at dele den op, fordi så har jeg helt styr på, hvor højt den er. Hovedet venter jeg med. Det kommer senere. Nu har jeg klippet en sprællemand. I stedet for at sidde og holde dem sådan op, så tager jeg lige et billede med mobilen. Så kan I se, hvordan det ser ud. Nu vil jeg male den.
Udover at jeg ikke lige kan finde hans træben, men så bliver han sådan lidt ikke her. Arme hænger ligesom på, som så man løser nogen, så kan man faktisk så kan man bevæge ham på den måde der og gøre, at man kan animere ham. Og det er jo totalt godt. Så har jeg tænkt mig at tage noget, hvor det handler om en guitar solo. Så min figur, han skal spille på sådan en her. Sådan en elgitar her. Grunden til, at jeg har printet 3, det er, fordi jeg er lidt usikker på, hvad for en størrelse der er. Men det er sjovt at blande sådan et foto af en guitar ind. Og hvad der er endnu mere mærkeligt, det er, at når man spiller solo på sådan en guitar, så ser man jo sådan lidt mærkeligt ud, ikke? Så derfor så bliver jeg nødt til at tage sådan nogle billeder her. Det skal jeg så bruge. Det får jeg se, hvorfor. Det er dem, jeg skal bruge til at animere med. Det bliver sådan noget som det her. Forskellige hoveder med forskellige ansigtsudtryk. Det er en stor drøm for mig, pludselig at kunne vække min rockstjerne drømme til live her. Det bliver så vildt. Nå. Det er sjovt, men det betyder jo, at de skal klippes ud. Jeg tror ikke engang, at jeg sådan helt klipper op til kat. Jeg klipper sådan, du ved. Bare lige sådan lidt rundt om her. Og faktisk ikke, jeg klipper det mere grundigt ud end sådan her. Der er lige sådan et par millimeter rundt om, men når de kommer til at ligge, og de kommer til at være i bevægelse, så glemmer man ligesom det. Så ser man kun ansigtet. Så det skal nok blive rigtig sejt. Og det er jo sjovt, at hovedet er så kæmpestort i forhold til kroppen. Ej, jeg bliver jo altså ret tåbelig at se på, men så bliver jeg klipper altså lige de her hoveder ud. Et øjeblik. Nu skal jeg lige finde ud af, hvad for en størrelse guitar, så har jeg sådan set klippet det. Så skal lidt. Nu er jeg klar til at lave min film. Studiet er færdigt. Kassen der med, hvor der er plads til telefonen og det hele. Jeg har lavet en baggrund, og jeg har lavet min figur. Og nu har jeg også klippet de her hoveder ud og gitaren. Og nu skal jeg lige til at finde ud af, om lyset er godt. Og det kan jeg afprøve med min telefon. Bare med almindelig kamera. Først, så kan du lige se, hvordan det ser ud. Ja, det er jo bare lige simpelt, ikke?